Men man kan jo sige, at det her det er jo en proces, der startede for rigtig lang tid siden. Det startede jo faktisk også med, at vi fik TV2 på banen, altså en anden statsejet public service station. Og dermed, der skete der jo det, at vi fik det, man kan kalde en public service konkurrence. Lige pludselig så blev DR udfordret, og det gjorde jo, at programmerne blev meget bedre. Og vi fik TV2, som jo blev modtaget med begejstring af danskerne. Ja, det er et kæmpe fremskridt, og det synes jeg, at det peger på en af de løsningsmodeller, som der kan være, nemlig public service konkurrence. Og når vi taler om den aktuelle situation, sådan som vi står nu, hvor både Danmarks Radio og TV2 de har mistet ungdommen. De har mistet en lang række meget tunge befolkningsgrupper. I dag er det sådan, at når en gennemsnitsdansker tænder på deres store fladeskærm, så starter de ikke på DR2, de starter heller ikke på TV2, de starter på YouTube. Vi må erkende, at det er, at befolkningens medievaner har flyttet sig, og derfor så må vi også prøve at sige, men så må vi jo også prøve at sige, hvordan kan vi så lave public service på de andre platforme. Og der er jeg enig med dig i, der skal vi ikke give alle vores penge til Danmarks Radio eller TV2, der skal vi også lade nye aktører komme til, fordi at det er vigtigt, at de aktører, der kommer til, også forstår YouTube, forstår de digitale medier, som er helt fundamentalt anderledes end det at lave tv. Og det ved jeg. Jeg har lavet tv i snart en menneske, og har været med i, hvad man kan kalde tv's storhed, og nu fald. Ja, altså jeg har selv nyttet af dine programmer, og jeg har stor respekt for det, du har præsteret. Og jo, jeg læste, at du skrev et længere indlæg i Politikken her den anden dag. Præcis. Om det her. Og det læste jeg før, jeg gik over, og så tænkte jeg ved, om vi er for sig opponenter, eller om vi er medspillere i det her. Fordi måske så ser vi tingene lidt på samme måde. Jeg har så bare inde i mig en eller anden aversion imod Danmarks Radio, som jeg ikke kan lægge fra mig. Det kan jeg fordi jeg jo mærker rent politisk, at Danmarks Radio står et andet sted end mig. Og det er måske svært at mærke, hvis man politisk ligger nogenlunde samme sted som Danmarks Radio, så er der ikke nogen friktion. Jeg er jo klart sådan venstreorienteret, ikke? Ja, altså, jeg kan se, du kan lytterne ikke se det, men du har sådan en t-shirt med Karl Marx på, ikke? Ja, altså, og det som jeg jo synes er det interessante, det er, at jeg jo faktisk, altså, jeg kan jo godt følge dig med det her med, hvem er det meninger, der kommer frem. Men hvis vi kigger på det over mediebilledet helt generelt, så er det jo sådan, at man kan jo tale om en journaliststand, og det er jo ligesom middelklasse eller højere middelklasse. Og det er jo den del af befolkningen, lad os sige, det er 20%, 25%. Det er jo ligesom igennem deres syn, at der bliver formidlet ud til hele resten af Danmark. Og det er jo der, hvor de sociale medier faktisk gør en forskel, og måske også en del af årsagen til, at de bliver taget så meget imod, fordi at der er der andre stemmer, der kan komme frem. Så derfor så er jeg enig med dig, så langt som at vi skal gøre det muligt for andre stemmer at komme frem, fordi at de er blevet på en eller anden måde, så er de blevet forbigået, fordi det er kun det, der er det interessant for den øvre middelklasse journaliststanden, som der ligesom bestemmer, hvad der er vigtigt her i samfundet. Og det er det jo ikke. Altså, der er et problem, at der er den resterende 80%, de skal jo også have noget at sige. Ja, det vil sige, altså jeg kommer jo fra et politisk højre synspunkt, ikke? Og du kommer fra et politisk venstre synspunkt, og det vi så kan enes om, det er, at den bestemte klasse, som er de der kulturradikale, der sidder på midten med de rigtige meninger, de bestemmer for mig. I hvert fald synes jeg, ja, vi kan sige, at det jeg er enig i, at den der sådan middelklasse, øvre middelklasse, at det er det syn, som der lægges ned over resten af befolkningen, og det er ikke fair. Det skal være meget mere mangfoldigt. Og hvis man så skal gøre det, så bliver jeg også måske så her den revolutionære. Karl Marx. Ja, Karl Marx, ikke? Det kunne og siger, altså, løsningen på det her, det er nok ikke, at vi beder Danmarks Radio om at inddrage flere eksterne producenter til at producere noget af deres indhold, som de så bliver forpligtet på at sende på fladen. Nej, den revolutionære tilgang, det er at sige, jamen ved I hvad, så skal vi simpelthen sørge for, at Danmarks Radio bliver nivelleret, således at det giver meget bedre plads. Dermed så ikke været sagt, at vi måske stadigvæk skal bruge en hel del af borgernes skattepenge på at finansiere det, men i hvert fald så skal vi ikke have en dominerende koloss stående. Den vil jeg godt have brudt ned. Er det så der, du bliver uenig med mig? Nej, det som jeg selvfølgelig synes er vigtigt, det er, at
institutioner, som vi har, Danmarks Radio og TV2. Men vi bliver nødt til at tage fat i dem og sige, prøv at høre her, I bliver nødt til at have jeres indhold der, hvor befolkningen er. Hvis public service skal være for alle, så skal det være til stede der, hvor alle er. Og nu er de på de sociale medier. Men jeg tror, at jeg vil give dig ret så langt, at vi bliver nødt til at sige, at der skal også være nogle andre aktører. Det skal ikke altid være en Danmarks Radio eller en TV2-redaktør, der skal beslutte, om der er noget, der kan komme ud. Vi skal have en større mangfoldighed, også i public service. Og det vil give den nye public service konkurrence, som jeg mener, at man skal have, fordi at vi skal jo ikke gøre det til et eller andet underholdningslandskab, når vi har public service, når staten giver 6 milliarder om året til medierne, så er det jo fordi, at vi gerne vil have en infrastruktur i, hvad kan man sige, danskernes hjerne på en eller anden måde, at vi har et vejnet, at vi har nogle, at befolkningen har et højt oplysningsniveau, og derfor er det jo vigtigt, at alle de informationer, al den oplysning, som vi kan komme med, jamen den skal nå hele befolkningen. Ja, altså men nu skal der jo forhandles ind på Christiansborg et nyt medieforlig, når ellers vi engang får en regering. Og der er det jo meget Danmarks Radio, de der 3,5 milliarder, som de får. Det jeg godt kan forestille mig, det er, at dit synspunkt om, at nu har Danmarks Radio faktisk tabt ungdommen. Nu må Danmarks Radio tage sig sammen og være til stede på de platforme, hvor ungdommen er. Så kommer Danmarks Radios Bjarne Corydon og siger, jamen det har vi en rigtig stor, flot forkromet plan for. Vi skal bare bruge nogle flere penge, så skal vi nok etablere os både på de sociale medier og på YouTube, og vi skal lave formater til det hele, og det kan vi godt. Og så siger politikerne, jamen det koster jo selvfølgelig, og det er jo vigtigt i denne her tid, globaliserede verden, at vi er truet udefra, så vi må gøre noget for at styrke det der fælles vi, og så får Danmarks Radio en pose penge mere, og så render de ud på de der platforme. Men det bliver det jo ikke mere mangfoldigt af, det bliver det ikke mere innovativt af, så er det bare kolossen, som får en større del af kagen. Altså er det virkelig den løsning, som du ser for dig? Nej, bestemt ikke. Der er jeg meget enig, fordi at lige i øjeblikket, der har vi en rigtig mærkelig situation. Altså for eksempel så har jeg jo sådan startet op på YouTube, fordi jeg gerne vil lave public service på YouTube. Jeg får så afslag fra Kulturministeriets innovationspulje på det her, fordi at hvis man udkommer udelukkende på YouTube, så har man ikke redaktionel kontrol, hvilket jo er noget fis, og hænger slet ikke sammen med den strategi, som Corydon sætter sammen med. Men det viser bare, at der ligger nogle sådan systemiske ting, hvor at det bliver svært at etablere sig som uafhængig public service medie. Og det er der, hvor at det er rigtig vigtigt, at politikerne gør noget ved det. For det skal selvfølgelig kunne lade sig gøre, og man skal kunne modtage støtte på lige fod med aviser og med alle mulige andre udgivelser, som så ikke ligger på YouTube, fordi det er der, hvor befolkningen er, og det bliver vi nødt til at respektere. Og selvfølgelig skal YouTube reguleres, men det er politikerne, der skal regulere YouTube, men de skal sørge for også, at public service er til stede der. Støtte på lige fod med aviser og med alle mulige andre udgivelser, som så ikke ligger på YouTube, fordi det er der, hvor befolkningen er, og det bliver vi nødt til at respektere. Og selvfølgelig skal YouTube reguleres, men det er politikerne, der skal regulere YouTube, men de skal sørge for også, at public service er til stede der. Jeg ringede til faktisk altså den største problem med hensyn til at få publikum, det er, fordi du kan se, på YouTube, der skal du ikke betale noget. Så der er folk. Og så kan du sige, jamen, er det så fordi, at de ikke vil betale for det andet? Jamen, det kan da godt være. Vi har jo en del af befolkningen, som dig og mig, som har avisabonnementer, som måske også har abonnement på Zetland og på alle mulige tv-kanaler osv. Men det er den del af befolkningen, som Danmarks Radio i stigende grad hjælper og giver mere og mere indhold, og du kan også sige, at det er måske den betalingsdygtige del af befolkningen, som så bliver, hvad kan man sige, overbegavet. Ja, men det betyder jo som regel, altså som rent forretningsmæssigt, så tror jeg faktisk, at det kun betyder, at der er større interesse, fordi at vi bliver dygtigere. Altså Danmark er jo et kæmpe dygtigt kulturland. Altså vi eksporterer jo dokumentarfilm og filminstruktører og alt muligt, fordi at vi har været så gode på det her kulturpolitisk. Men lige nu,
der er vi faktisk ved at tabe befolkningen, og det er det, der bekymrer mig allermest. Så det er ikke så meget, fordi at den her del af befolkningen, de unge, dem som der ikke har de lange uddannelser, dem der er de etniske minoriteter, det er jo ikke dem, som der konkurrerer om mediepengene, fordi det er det, og det er dem, vi skal tænke på, det er dem public service skal rette sit lys imod, for det er dem, der bliver svigtet lige nu. Ja. Og det er derfor, at mit hovedsynspunkt her, det er i og for sig, at vi skal skære det her store beløb ned, og så lade danskerne beholde flere af deres egne penge selv. Og så skal politikerne bestemme mindre, og så kan vi som danskere bestemme mere selv, også over pengene. Altså det er jo kort svar til Thomas Hørlin. Jeg siger det, fordi nyhederne, de står lige og altså, jeg synes jo, at dem, som man skal tænke på, det er dem, som er mediemæssigt underforsynet. Og dem hjælper du ikke ved at sige, at de skal betale noget mere. De betaler faktisk rigtig meget i skat allerede til Danmarks Radio, men Danmarks Radio når dem ikke. Så det er nogle andre. Dem skal de ikke bede om, at nu skal de betale noget mere. Helt forkert.